Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave gæt en sang på 1 sekund. Emma hun sidder lige bag kameraet, og hun har fundet 15 sange, som hun så afspiller 1 sekund af. Og så skal vi prøve at se, om vi kan gætte sangen. Og den der gætter det først får så et point, og den der har flest point til sidst vinder. Og hvis vi kan gætte det på 1 sekund, så får vi 1 sekund mere, og så videre, indtil vi gætter den. Jeg skal sige både kunstner og sang. Så lad os bare komme i gang. Find den nu, den her. Jeg hader danske sange. Jeg har kun hørt den altså i radioen, jeg kender ikke, jeg ved ikke, hvem der har lavet den. Jeg ved godt, hvem det er, der har lavet den, tror jeg. Men hvad den lige hedder? Hedder den Kom Over med Casey? Ej. Inden alt til mig. Jeg så den i går på playlisten. Jeg elsker den sang. Jeg vidste, det var Casey, der havde lavet den, men jeg vidste ikke, hvad den hed. Jeg havde hørt den mange gange, jeg elsker den. Jeg vidste ikke, hvad den hed, men så kunne jeg lige huske, at jeg havde set Kom Over, så tænkte jeg, den gætter jeg på. Det var rigtigt. Det er jeg ikke. Det er sjovt. Det er sjovt. Det er så helt skidt. Er det James Bailey, der går? I just. Skal lige kæft. Jeg gider ikke. Jeg skal bare lige have et sekund mere, så... Okay, det var ikke den, jeg tænkte på. Nej, jeg tror, det var den der. Det ved jeg fandme ikke. Jeg ved heller ikke. Giv os noget mere. En af de. Jeg har hørt den, jeg ved ikke. Er det kunstneren, eller ham, der er lav? Det er sikkert Hjalmar. Nej. Nej, det... Det er ikke, jeg kan bare sige titlen, så får jeg et point, fordi kunstneren er lidt mærkelig. Give you my number. Give me your number. I want your number. Number? Nå, næste. Er det over byen nu? Hvad er det for nogle sange, du har valgt? Jeg kender jo ikke en skid. Jeg kunne ikke kun være dansk længe. Det kunne jeg godt. Hvor er det skønt her? Alt er forbi nu. Ja. Yeah. Damn it. Ja. Det var godt, du ikke fik den. Den var vigtig. Der er der 2-1. Næste. Hvad fuck hedder den? Hedder den, jeg har en pige skins? Ja, jeg skulle lige til at sige det! Jo, jeg gad ikke sige det, hvis det var det ikke rigtigt. Det var sådan, der... Nej. Nå. 2-2. Hold nu kæft. Youngblood med 5 Seconds of Summer. Ja, lidt til den, mand. Jeg kunne bare ikke sproge mig ind på. Nå. 3-2 til mig. 3-2. A-Team af June. Ja. Hvad sagde du? A-Team. Dammit. 3-3. Det er tæt det her. Næh. Jeg troede faktisk, jeg ville være dårligere til det. God's plan, Drake. Du spiller også alt for meget. Det er ikke 1 sekund. Det er jo, det er 1 sekund. Hvad står der til? 4-3. 4-3. Dammit. MGP. Nej, jeg bliver fucking død jo. Jeg ved ikke engang, hvad det var. Jeg skal have noget mere. Ja. Oh, say my name, er det Destiny's Child? Nå, det jeg troede, du ville være hurtigt der, Louise. Jeg troede, du ville være jeg kunne bare ikke lige spore mig ind på gættet, den, mand. Jeg havde ikke gættet, det var dem. Ej. Jeg troede, det var Rihanna. Sikke, du kommer også lige ned, du er tom. Boyfriend Justin Bieber. Nej. Beauty and the Beat. Justin Bieber og Nicki Minaj. Shit. Yeah. Fuck det fucker mig helt, når du sagde boyfriend, så ved jeg snakke om. 4-5 til dig. Fuck. Jeg har i hvert fald brug for det. Nå, hvad hedder den? Jeg skal lige have 1 sekund med, så tror jeg, jeg ved den. Nej, det er, jeg må godt få 1 sekund. Okay, fuck, giv det 1 sekund med. Okay, det tror jeg helt fejl, det kan jeg ikke. Jeg ved fandme ikke, hvad den hedder. Jo, nu kan jeg så ikke lide kunstneren, men don't stop believing, og så siger jeg bare glee. Jeg ved ikke, hvad fuck kunstneren er. Don't
Nej, det er rigtigt. Kun ja, det er et eller andet journey, eller hvad jeg må sige. Nå, næste. Raise your glass, Pink. Nå. 7-4. Pis. Jeg var lige, jeg synes ikke godt. Jeg kunne godt høre, hvad det var, fordi jeg vidste bare ikke lige, hvad nede. Life is a party, you're menacing. Grenade gold. Jeg hørte det ikke, fordi du sagde noget. Løgn. Det gjorde jeg ikke. Jeg kan ikke koncentrere mig så mange lyd på én gang. Det er rigtigt. Jeg hørte ikke noget af det. Så må vi lige tage på et skole. Ja. Taylor Swift, Love Story. Yes. Ej, du snyder. Det gjorde det ikke. Jeg nåede at sige Taylor Swift først i hvert fald. Sidste sang. Og jeg har altså tabt hånden rimelig stort, men jeg får den her. Superhero. Fuck, det hedder de jo ikke. Det er ikke Coldplay. Superhero The Passengers. Superhero One Republic. Hvad er det, de hedder? Oh, jeg hedder de. The Script Superheroes. Og 9-6 til dig, så du er vandt med 3. Nå, jeg synes også, det var nogle lidt mærkelige sange nu, men færre nok, Emma, så... Jeg synes, det er nogle gode sange. Ja, selvfølgelig synes jeg, det er noget, du vandt. Nå. Det var alt, vi havde for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Og hvis I kunne, så må I meget gerne give den en like. Og hvis I har lyst til at følge med fremadrettet, så må I meget gerne subscribe til min kanal. Og ellers så ses vi bare i næste video. Hej hej!